Så du ved også godt, at det koster en bortvisning, ikke? Ja. Nej, du snakker. Altså, vi har et billede af dig siddende i en BMW, og så vidt jeg ved, så er du vel en 16-17 år. Så nu bliver jeg altså nødt til at spørge, har du kørt uden kørekort? Ja. Hvorfor har du kørt uden kørekort, må jeg spørge? Det er fordi, jeg synes, det er sjovt. Er din far godt klar over det her? Nej, han ikke. Hvor gammel er du? Altså, vi accepterer ikke, at man laver sådan nogle lovbrud på vores skole. Det ved jeg ikke, om du er indforstået med. Det er. Så du ved også godt, at det koster en bortvisning, ikke? Ja. Er du altså? Om jeg er helt væk? Du er ikke i skoletiden, jo. Billedet viser altså, at det er i skoletiden. Kan vi ikke undgå en bortvisning? Altså, vi kan også godt, vi begynder på morgensamlingen her den 1. oktober. Ja. Så kan dig og dine venner stå freestyle. Fordi vi har ikke nogen, vi har ikke nogen til at stå freestyle eller synge, eller det har vi ikke fået på endnu. Så hvis I freestyler hele oktober? Jamen det kan vi da bare. Hver torsdag? Det kan vi da godt. Okay. Men er du seriøst lige nu? Jamen jeg har ikke, vi har ikke nogen opgaver. Normalt ville vi have opgaver klar liggende til elever, hvis de vil undgå en bortvisning. Men lige nu har vi ikke noget, så det eneste jeg kan tilbyde dig lige nu, det er en freestyle. Altså, hvor jeg synger rundt i skolen. Ja, er det noget, du vil have mod på? Ja. Og har du nogle emner, du gerne vil freestyle om? Nej. Jeg tænker, et af emnerne kunne være fedt at have noget med en stripklub at gøre. Ja. Undskyld, jeg kan ikke holde masken. Ved du hvad, jeg hedder Markus, jeg prankcaller folk. Din kammerat. din kammerat. Han har kontaktet mig og bedt mig om at prank dig.